Dette er fjerde tale i Platons værk Symbiosen, og talen bliver holdt af Aristofanes, og den handler hovedsageligt om, hvordan folk indretter deres kærlighed, hvordan folk bliver delt, hvordan køn ser ud. Og det vigtigste er i den her tale er, at man bruger sit liv på at finde sin bedre halvdel. Og først så vil jeg komme ind på, hvordan han laver en tredeling af menneskets køn. Han deler det op, som vi kan se her. Det mandlige køn, det kvindelige køn og det tredje køn, som bestod af begge køn, det vi i dag kalder en hermafrodit. Og det hed daværende det her navn, som står her. Og det, der er karakteriseret ved det her tredje køn, det her tvekønnet, det er, at de er kugleformede, som står her. Og ja, det ser ud på det, at ryggen, ryg og side, de sammen i en rundkreds, at de bliver ligesom kugleformet. Og det hænger også sammen med, hvor man ligesom ser, at de kommer fra. Man kan se hernede, at han siger, at det dobbeltkøn, det kommer fra månen. Og ja, det er ligesom det her med, at det er rundt. Og man kan se her, at kvindelige køn, det kommer fra jorden. Det mandlige køn, det kommer fra himlen. Eller fra solen hedder det, eller det kommer af solen. Det står her. Og at mændene, det hænger sammen på den måde, at mændene, når man siger, de kommer fra solen, det er som Pausanias han har defineret det her med den himmelske kærlighed og den jordiske kærlighed. Og den himmelske kærlighed, det var mænd kærlighed, altså mænd, der havde kærlighed til hinanden, og den jordiske, det var kærligheden mellem kvinder og mænd. Og det kan man kode sammen med, at mændene var et afkom af solen, og at kvinderne var et afkom af jorden. Ja. Og så har vi Zeus, som er et af de andre guder, udover ham her. Eros, som teksten handler om, det er ham, vi kalder som han hedder Amor. Og han er jo en kærlighedsgud, og han tro følgesvend til Afrodite, eller Venus, som hun også hedder. Og når Zeus, han vil straffe menneskene, så vil han ikke, altså han kunne ikke slå dem ihjel, fordi det ville gøre det forbi med menneskeslægten, ligesom man gjorde, da de dræbte giganterne med lyn og torden. Fordi så ville det være forbi med menneskene og offeret til dem. Derimod så vælger han at gøre noget andet. Han siger, at jeg skærer dem alle sammen over i, eller jeg skærer dem over i to alle sammen, så bliver det både svage og samtidig mere nyttige for os, når der er blevet flere. De kan stadig gå oprejst på to ben. Hvis de stadig har tænkt sig at være frække, så vil det ikke være ordentligt. Så skærer jeg dem over en gang til. Og så kan de gå rundt og hænge på et ben. Det er ligesom Zeus' løsning på, hvis folk de opfører sig som de skal, hvis de er frække. Og når man så er de her del i to, så har man det, man kan sige, så er det man definerer som, at så bruger man livet på at finde den bedre halvdel. Og når den anden halvdel den døde, så blev man ladt tilbage, og man søgte efter noget at omfavne, ved enten det traf på den halvdel af den kvindelige, eller om det var på en mand. Og der står også her, at meningen var, når en mand med en kvinde, var at de skulle avle i omfangelsen og afkom. Og når en mand mødte en mand, skulle man have tilfredsstillelse af samværet. Det er igen det her med det jordiske og det himmelske kærlighed. Med at man som mand-kvinde har et kærlighedsforhold, som egentlig kun går ud på at føre slægten videre. Hvor man som mand har et kærlighedsforhold, at der skal man have en tilfredsstillelse af samværet.
man skal møde en, der er ligeværdig, fordi de begge to så er himmelske. Og så er der det her med, hvordan man er defineret kærligheden. At det er, kærligheden henter sit navn for stræben efter helhed, som vi også kender fra den første tale, hvor at man laver den her redegørelse for, at man har en stræben efter helheden, og at helheden gør dig stærkere og gør dig i stand til at gøre nogle ting, som du ikke kunne før. Ja. Og så det her med, at vi mennesker kan kun blive lykkelige, hvis vi fuldbyrder kærligheden og møder vores livs elskede, og på den måde vender tilbage til vores oprindelige natur, før at Zeus, altså man finder den bedre halvdel, som Zeus han splittede en med. Man skal finde sin bedre halvdel, og så bliver man et helt menneske igen. Ja. Og derfor så mener ham her Aristofanes, at det er en god grund god grund til at lovprise Eros, så vi får lov, når vi lovpriser guderne, fordi at det er ligesom ham, der sørger for, at vi bliver hele mennesker igen. Og så er der selve fortællingen. Fortællingen er en myte. Og det vil sige, at det er mundtlige fortællinger, der forbinder en gammel tid med nutiden, og man forklarer, hvordan verden er. Og her i den her er det moralske begreber, der beskriver, hvordan man bliver accepteret, hvordan man finder sin bedre halvdel. Og en myte vil ligesom sige, at det er noget, der ikke kan dokumenteres. Det er ikke noget, hvor man har nogle tal eller noget som helst. Det er noget, der er gået videre mundtligt. Noget, man har en fornemmelse om, at sådan var det dengang. Det er der, vi har det fra. Ja, det vil, han bruger den her fortælling. Mit gæt vil være, at han bruger den for at ligesom overbevise folket om, hvad det er, vores liv skal gå ud på. Og han bruger den jo også for ligesom at definere, hvorfor det er, at vi laver den her stræben. Hvad skal stræben ende ud med? Hvad skal resultatet være? Det tror jeg faktisk var det, jeg lige havde at sige.